Det her det er toast med chorizo, som er sådan lidt spicy. Jeg ved ikke, om har du prøvet at putte noget spicy ind i din toast? Det fungerer så altså virkelig godt. Så den vil jeg vise, hvordan man laver, og så tro mig, så går jeg toast amok. Altså, jeg har valgt den grønne pesto her, men ellers chili mayo, chili tabernader, oliven tabernader, alle mulige former for cremer. Ej, de skokcreme, som mega godt i. Så, mens den her chorizo toast er i gang med bag, så vil jeg gerne lige vise jer noget. Hvor er det et monster toast, Jan? Så min plan er lidt nu at gå i gang med at lave monster toast. Så tager jeg vores cheddar. Whoops. Og her tænker jeg, når det nu er så smalt en skive, så bliver det altså to. Nu kommer her. Bum. Bum. Og så tager jeg vores chorizo, som er den her chili paprika pølse fra Spanien. Kender det, når man ligesom for eksempel måske er alene hjemme, og man har bare fået overdraget helt køleskab til sig selv, og man bare er mega sulten, og så ender med at lave en crazy toast med tre slags kød, tre slags ost, fem slags dressinger og en masse brød. Og så gælder altså reglen her, selvom ligesom på en klassisk toast med skinke og ost, at det du har, som er kødet imellem, den skal altså pakkes ind, den krammes af noget ost. Når vi nu er ude i det spicy køkken og giver den gas, så sådan nogle her jalapeno, det kunne også godt være et par tynde skiver frisk chili. Altså det er hvis man tør det her, ikke? Det er det her, hvor det bliver 100% din toast. Hvor du begynder at give den lidt gas. Og nu skal monsteret ind. Det der lille smørtrik på toppen her. Det er ikke meget, der skal til. Det er bare lige en lille bitte smule, så vi får den der sindssygt flotte, sprøde, smørbagte toast. Kommer til at smage mega vildt. Ja tak. Så sådan er det nu. Ja, jeg ved godt. Men næste gang må det blive fem brød. Det kan godt være, at der mangler en lille smule ost. Er I klar? Og så er der en ting. Nu kommer der en lille hack. Nogle gange glemmer man det med, at man faktisk skal putte noget i toasten, efter den er færdig. Og her, hvor du har så meget fedme og styrke og faktisk også sødme, så det her, kunne det måske være meget fedt, at jeg skyllede lidt rucola her. En eller anden form for salat. Lige løft op. Så prøv at putte det ind i. For at få et eller andet friskt. Prøv at se, det ser altså også rimelig blæret ud. Og pimp den på den anden måde her. Så det her, det var chorizo og cheddar, med, hvor jeg så også lige havde pimpet den med det. Jalapeno. Det er super. Så jeg tror bare, vi stopper den her. Lav noget toast med chorizo, ikke?